Stille tempo. Inden du slår i galop, skal du lige korte tøjlerne lidt. Det der, det er rigtig, rigtig flot travline. Og du skal galop, det er i et hjørne, du starter. Kort tøjlerne. Kort tøjlerne, inden du starter. Ja, det er rigtigt. Ikke helt op i den anden ende, så går det for stærkt. Og bliv på cirkelvolte. Ned med hånden. Flot. Flot, Line. Og du kan godt starte galoppen her på cirkelvolte, så det ikke går så stærkt for dig. Lige at styr på traven først. Ned med hånden.